Og kan du huske, den der BMW i går? Ja, men det var vildt svært at fikse. Stemmerne, de var sat helt forkert. Vi skulle bruge en time på at fikse stemmerne. Men endelig fik vi det gjort. Sylen var knippet. Ja, Men vi fik det gjort, det var dreng. Vi fik penge i loven. masser af penge. Fuck, hvad? Er du gået i stå? Du mener ikke, du er gået i stå? Nej. Nej, det er nødt til at ringe til Mjølnmøssens mekanikerservice. Det var faktisk crazy. Det gik helt over. Mjølnmøssens mekanikerservice. Ja, hallo? Bilen er gået i stå. Ja, vi kom. Ja. Hvad var det? Det var Martin og Morten. Dreng. Læg den kærlighed. Oh shit! Go, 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 go! Og så? Vi har jo repareret jeres bil, ikke? Ja. Kan I så ikke over til Kuno? Jo, selvfølgelig. Mange tak. Freestyler, rock the microphone, straight from the top of my dome. Freestyler, rock the microphone, carry on with the freestyle. Hvorfor valgte du at blive uddannelse som mekaniker? Fra min far, der har haft et værksted op. Men først så var jeg egentlig, så arbejdede jeg på år. Ja. Men da jeg så blev 18 år, så gad jeg sgu egentlig ikke arbejde med de der dyr mere, så valgte jeg at blive mekaniker, fordi det var egentlig det. Så ruller vi bilen op i med et indsat hjul, prøver bremserne her i, og kan se det op på skærmen og aflæse, om den har bremsekraft nok på, på urviserne, og så er det her midten, der viser det procentvis, hvor meget skævhed der er på bremserne. Hvordan blev du mekaniker? Tog du uddannelsen eller er du selvudlært som mekaniker? Nej, jeg har taget uddannelse. Hvad får du cirka i løn om måneden? Måneden? Det? Det var 28.000, tror jeg. Synes du, din arbejdsvilkår er på arbejdspladsen? Her har jeg det fint. Hvordan er arbejdsvilkårene som mekaniker i generelt følge det? Jeg tror ikke, de er så dårlige, men altså, du har mange dårlige positioner, når du laver bil. Ja. Du kan ikke bare stå ligesom en ergoterapeut vil have dig til, at du skal stå og løfte korrekt og bevæge dig korrekt. Det kan du ikke, når du ligger på ryggen, trække ind over et forsæde i en bil, der skal arbejde op under instrumentbordet eller... Nej. Ergoterapien, den er meget dårlig. Hvor meget kræver det at blive mekaniker? Det kræver en hel del i dag. Skolekundskab og sprog. Ja. Matematik. Førhen der var det jo et fag, om du kan ikke blive ansat til at blive mekaniker, men den tid den er slut. Ja. Kan du ikke læse, kan du ikke skrive, og kan du ikke noget sprog, så kan du blive mekaniker i dag. Okay. Ja, der skal man til at sorte negle, og
Hvad sker der på en normal dag? Der er ikke nogen normal dag. For der kommer altid nogle biler, der er gået i stykker og brækket ned, og folk ringer og kan ikke starte, og vi skal ud og hjælpe dem. Vi kan ikke planlægge en dag, for der kommer altid nogle uforudsigt. Okay. Og bilerne fejler altid mere, end måske lige før. Hvad er fordelene og ulemperne ved at være mekaniker? Fordelen er, at du kan reparere din egen bil. Og som mekaniker, hvis du tager en mekanikeruddannelse, så er verden meget mere åben for dig, end for eksempel hvis du går hen og bliver alt muligt andet. Altså, du kan læse videre til maskinmester, og du kommer ud og sætte vindmøller op. Ja, stort set alt. Det er trådløs kommunikation, hvor vi bare sætter sådan en boks her ind i bilen. Og så kan vi kommunikere med bilen. Spørger jeg, om den har det godt, eller den skal til mekanikeren og efterses lidt. Så altså det er i det du tager uddannelse som mekaniker, så åbner dørene meget mere til videreuddannelser og til mange andre jobs. Så. Laver I alle slags biler her, eller er der nogle specielle mærker, I går op i? Eller? Vi laver alt. I laver og selv barnvogne og elkørestole og havetraktorer, plæneklipper og ja. En Ford. Som vi kan se, her har vi batteriet. Og under alt det her plastiklort, der sidder motoren. Vi har cylinderne her, vi har udstødningsporte her. Og så har vi en generator der. Så har vi en beholder til olie der. Så det er sådan set, hvad der er en bil. Det er meget mere. Hvad har du været igennem jobmæssigt? Igennem? Ja. Hvad har du haft af forskellige jobs? Mig selv? Ja. Jeg har lavet alt muligt. Kørt på torvet og solgt frugt og grønt og passe køer og grise og ja, alt muligt. Er det at være mekaniker, er det dit drømmejob? Det kan man godt kalde det. Det er så det værste, det er først ved at blive standard nu, at alle stikkene skal være inden for rækkevidde. Førhen så var der 25 forskellige stik til 25 forskellige bilmærker, og i dag så kører man med et standardstik, altså OBD-stik, på alle biler. Men lige placeringen af den kan være hvor som helst. Det er også tit min opgave, inden du får det fundet ud af, hvor det er henne. Så viser lige, hvor vi skal gå ind i bilen og sætte det til. Det er meget smart. Sådan er det på værksteder, mand.